Har du set Oliver Bjerghus' nøgler? Nøgler? Ja. Han har tabt dem. Nej. Det har jeg ikke set. Hvis han ikke kommer ind i lejligheden, så får vi ikke set ham renovere en lejlighed, mand. Det er jo så ligeglad. Det er quick show. Giver du hjælp med det? Det kan jeg da godt. Fedt. Prøv at kigge ind under der. Fedt. Har I set Oliver Bjerghus' nøgler? Vi skal finde dem. Ellers får vi ikke set ham sætte hylder op. Tak for i aften.